Hvordan er det at blive kort af din hjemby? Jamen, det er helt fantastisk og meget, meget overvældende. Det har virkelig været overvældende, fordi jeg var slet ikke forberedt på det, så det er en stor ære. Hvad tænker du, da du blev kort som esbjergenser? Jamen, jeg tror ikke, jeg tænkte så meget, fordi jeg stod jo og talte med journalisten, og pludselig så stod borgmesteren der med blomster, og jeg nåede at tænke, hvordan ved han, at Trine har fødselsdag? Fordi det var den dag, hvor Trine Gadberg havde fødselsdag. Og jeg nåede også at tænke, jamen det er alligevel noget, at borgmesteren kommer med blomster til Trine og sådan noget. Så jeg var bare, jeg var fuldstændig overrumplet, da jeg så fandt ud af, hvad det var. Ja, lidt naivt måske, men jeg var meget, meget overrasket, ja. Ved du selv, hvorfor du bliver kort? Jamen, jeg fik jo en fantastisk begrundelse, at det var mit arbejde med både med Esbjerg-revyen og med de unges revy. Vi har to unge revyer her i byen også, som jeg har arbejdet en del med. Og jeg arbejder med showkoret og med børneteateret, og så det er også sådan, tror jeg, et skulderklap for det arbejde, der bliver lavet i foreningsregi også. Ja. Hvis du ikke lavede Esbjerg-revyen, hvad har du så lavet så? Hvis ikke jeg lavede Esbjerg-revyen, jeg havde stadigvæk beskæftiget mig med et eller andet inden for kulturlivet, men så kan det være, at jeg var ansat i en af de andre revyer i landet. Det har vi tit snakket om. Nogle af mine kolleger har sagt, at du kan bare komme herover, hvis det var, at jeg ikke ville lave Esbjerg-revyen. Men det gør jeg jo selvfølgelig, at lave Esbjerg-revyen. Men jeg tror, jeg vil altid beskæftige mig med det. Hvor mange år har du egentlig taget at være med i revyen? Eller stået for revyen? Jamen altså, hvis jeg tager det første, hvor du spørger, hvor mange år jeg har været med i revyen, så har jeg faktisk lavet revy, siden jeg var 12 år eller sådan noget. Så det er jo næsten, det er over 50 år. Fordi jeg startede, da jeg var barn, med at elske satire og humor, og fandt ud af, at det med humor, det kan jo løse mange ting. Det kan løse konflikter, og det kan binde os sammen, og i krisesituationer er det humoren og satiren, vi kan bruge til ligesom at stå sammen også. Så der fandt jeg ud af, at jeg elsker det her område, der hedder satire. Og så har jeg lavet faktisk revyer lige siden, amatørrevyer, og var med til at starte op på Tobakken sammen med Leif Fabricius og Tobakken dengang. Og i 17, da man besluttede på Tobakken, at man ikke ville have revyen længere, fordi man ligesom skulle fokusere på musikken, jamen så blev jeg jo opfordret til, hvorfor går du ikke bare videre med det selv? Og det havde jeg jo egentlig ikke tænkt mig. Der var jeg begyndt at tænke på efterløn og alt muligt dengang. Men så var det Leif og jeg, vi tog fat i Musikhuset og sagde, hvad skal vi prøve? Og så siden 2017 har jeg selv stået for det. Leif var lige med til at starte det op, og nu er han så min trofaste sparringspartner, som aldrig er længere end et telefonopkald væk. Men siden 17 har jeg selv stået for det. Tænker på, er du blevet fejret rigtigt, eller hvad? Det skal jeg faktisk på lørdag. Ja, ja. Og jeg ved ingenting. Og det for sådan en som mig, som rigtig gerne vil vide, hvad der skal ske, og det plejer at være mig, der sådan har styr på tingene og sådan noget, så er det også lidt angstprovokerende, at jeg ikke ved, hvad der skal ske. Men jeg tænker bare på, at alle vil mig, det er jo formentlig godt. Så det, jeg glæder mig til det, ja. Så du er spændt? Ja, meget spændt, ja. Men så vil jeg bare sige held og lykke i fremtiden med Esbjerg-revyen. Tusind tak, Per, og vi ses jo til forpremieren næste år, som vi plejer. Det gør vi. Godt, tak.